Hej med dig derude, det er blevet torsdag, og det er tid til morgenboostet. Jeg har en lidt anderledes morgen, fordi jeg er i gang med at gøre mig klar til at skulle op og undervise på skyggevejlederuddannelsen. Vi skal i dag tale om projektion, og det er mit yndlingsemne. Så jeg glæder mig som et lille barn til at komme op og fortælle om alt det her, og fortælle om, hvad det er, vi gør, og fortælle om, hvordan vi kan stille os anderledes for faktisk at stille os stærkt og forstå, hvad det er, vi gør, og forstå, hvorfor det er, vi bøvler med andre. Og det passer egentlig meget godt til det, jeg har skrevet om i dag. Jeg har skrevet et boost, at din styrke kommer af din svaghed. Fordi hvis du står et sted i dit liv, eller har prøvet at stå et sted i dit liv, hvor du føler dig svigtet, eller misforstået, eller udenfor, så sker der faktisk ofte det, at vi går lidt i panik, og vi kan mærke vores følelser rigtig tydeligt, og i det der vil vi så gerne få følelserne over på de andre, det vil sige retfærdiggøre vores smerte med, at de gjorde noget ved os. Så vi kommer til at pege fingre og sidde og skrige og sige, at det er også fordi, at og han har ødelagt mit liv, eller når det er sådan, så kan jeg jo ikke mere have det godt. Lige der bliver du ikke stærkere, der bliver du bare mere og mere kaotisk og mere og mere forvirret, og folk tager måske mere og mere afstand. Det jeg har lært, det er, når jeg har stået der, og når jeg står der, fordi tro mig, der står jeg også stadig til tider. Når jeg står der, så har jeg lært, at jeg skal tage mig en stille stund. Jeg skal trække vejret og sådan ligesom trække mig tilbage, søge noget ro i mig selv og prøve at se på det hele oppefra, altså op i helikopteren, kigge på, hvad fanden er det, der sker, altså hvad der foregår, og hvordan skal jeg navigere i det her, hvis jeg ikke skal sidde og skrige, at det er alle de andre, der er årsag til, at jeg nu sidder her. Og når jeg finder den ro, så finder jeg mit overblik, og i det overblik, der finder jeg et overskud. Og det overskud, det bruger jeg til at lægge nye strategier for, hvordan jeg skal handle, og hvordan jeg skal navigere i det. Og lige der, når det først sådan klinger ind, og jeg kan mærke det, så kan jeg mærke, at jeg bliver stærk. Og det, jeg tænker, der sker, det er, at jeg får magten tilbage over mit eget liv. Når du bliver rolig omkring det, der er svært, og kigger på det, og ligger en strategi, så får du magten tilbage over dit eget liv. Handler det om magt? Jamen, det tror jeg faktisk, det gør, fordi at have mistet kontrollen og magten over sit eget liv, det er ikke særlig rart. Men at få magten tilbage, styrken tilbage, overblikket tilbage, overskuddet tilbage, og kan se, hvad der foregår, det er så godt og rart for dig, for så bliver du roligere her. Det er det, jeg vil sende dig afsted med i dag. Læs dagens boost, det hedder, din styrke kommer af din svaghed. Det er skrevet på baggrund af mine egne oplevelser, og så vil jeg skynde mig videre og sende det her ud til dig og undervise alle mine skønne elever. Gud, tag en dejlig torsdag. Hej.